Vi har nu udgivet helt nyt grønt Mr. Spybland merch. Hvis I gerne vil have det, skal I bare spille ned på linket i beskrivelsen og bestille det. Hej sammen og velkommen til endnu en video på kanal. Og i dag, der spiller vi altså endnu mere rank Wars. Og mit skin er stadig grønt. Og der var faktisk nogen af jer, der spurgte i sidste episode. Spyplant, hvorfor er dit skin grønt? Og det er det simpelthen fordi, at vi lige har launchet grønt merch som I så på introen, og som vi også har lavet en livestream med, og på de sidste par videoer har vi lavet nedtællinger, og, eller ikke nedtællinger, i hvert fald, altså, det, det, var i hvert fald en livestream her, og jeg har for det alt muligt, så hvis I, hvis I ikke ved, hvor min skænd er grøn, så har I ikke fået set de videoer, så er det danske det alligevel også se, synes jeg. I hvert fald i dag, dagens subscriber kommer nemlig op lige her på skærmen, og jeg, det kunne være virkelig fedt, vi er lige rundt, rundet 75.000 subscribers, så hvis I gerne selv øh, hvad hedder det, vi bliver subscribers, skal I bare subscribe ned under. Og så kan vi komme tættere på 100.000, for det kunne være virkelig, virkelig fedt. Og det skal I selvfølgelig kun gøre, hvis I gerne vil, øh, hvis I ser mine videoer og sådan noget, og kan lide mig og sådan noget. Det kunne være fedt. Men i hvert fald, så prøv at se her, så har vi lagt en hel masse, eller så har vi en hel masse name tags og spawners, og I tænker nok, hvad er, hvad betyder alt det her? Og prøv at se, hvis I åbner den her bog, det er jo måske, hvis I ikke lige har fået set de ting, jeg har lavet på kanalen. Så tænker I nok, hvorfor har du en bog, og hvorfor står der, så mange navne i den bog, så synes jeg virkelig at I skal se den livestream, jeg lavede for nogle dage siden inde på Brinker serveren. Og så finder jeg også ud af, hvorfor at den her kartoffelformede kartoffel <laughs> er fyldt med kaniner, der har navne. De har alle sammen navne, og det er simpelthen alle dem, der købte merchandise på den stream. Det er alle dem, der købte merchandise på den stream. Jeg tror det svær, eller jeg tror faktisk der er nogle af de her. For den der, den har ikke navngivet. Så der er nogle af dem, der stadig ikke er navngivet endnu men jeg tror, at hvis det er, at vi smutter langt væk, så alle dem, der ikke har tekst de dispawner, og alle dem, der har tekst de bliver her. så jeg tror faktisk, at, øh, at vi, vi kan finde ud af lidt, hvem det, er, der, øh, hvem det er, der har navne, og hvem der ikke har, fordi det forsvinder nok Okay, men jeg tænker, at vi lige miner alle de her ting her, Bumsen der, så nu er der bare ren, øh, ja, der er fakler også, det er måske også en god idé lige at have nogle fakler, der skal ikke være nogen, der skal, de skal ikke dø nemlig det er, jo, det, er jo, det, er jo meningen Og de kan ikke lide mig Det er lidt irriterende Fordi hver gang jeg går herover ikke? Præcis, Der er helt stille Så går jeg herover ikke? Så begynder de bare at hoppe Og så går der sådan To sekunder Og så er de alle sammen væk Så er de bare smuttet over i et andet hjørne Og så går jeg over i det her hjørne Så vil de væk fra mig igen Det er super ondt Jeg ved ikke om der er lugter Eller hvad der sker Men en anden ting jeg også lige fundet ud af hvis jeg, hvis jeg holder over det her Prøv se hvad der så står her Citrus wood planks Så står der parentes De er fireproof Det vil sige der ikke kan gå i dem det er mega sindssygt. Det er jo virkelig godt. Hvis der nu kommer et eller andet, så er det simpelthen ildbeskyttende, eller hvad det så hedder. Det er virkelig fedt. Fordi det kunne måske godt være et problem. Men det er de simpelthen ikke. Hvad med den her fence? Okay, de er nok. Men gulvet er ikke. Og det er, også, det er meget godt. Gulvet kan ikke brænde. Og det er virkelig virkelig godt. Og som I kan se over, så mangler vi lidt en creeper-spawner. Men det er så fordi, at vi skulle lave dem om til, øhm, til en rabbit-spawner. For vi skal have så mange kaniner øh, som overhovedet muligt. Så vi har lavet en kaninspawner. Eller en, en creeper om ånd til en kaninspawner. Men jeg tænker da, at vi lige skal smutte over og se på shoppen. Fordi der har vi jo pranket den mand i de el. Og vi blev selv pranket. Og der er sket alt muligt. Og en anden ting jeg også har fundet ud af, det er, at der er mega mørkt herinde. Det er kun mig, der kan se noget herinde. Fordi jeg ligesom har... Øh, hvad hedder det? Har sådan en pack ting der gør det? Eller har har snydt lidt, kan man sige? Ej, jeg har ikke snydt, men jeg har i hvert fald gjort sådan, så, at sådan så jeg kan se noget. Og det er mere for jeres skyld, ikke? Så, men, men, men der er nogle af de andre, der ikke har gjort det. Så derfor så er det meget mærk for dem. Så nu tænker jeg da bare, at vi lige hurtigt lyser en lille smule op, så de faktisk kan se, hvor kisterne er. Vi lægger en over hver kiste her. Og så måske også nogen her på gulvet. Det tror jeg faktisk er en god idé. Det var måske lidt dumt, at jeg ikke fik gjort det noget før. Og oh, vi har ikke flere fakler. Vi har ikke flere fakler. Så tænker jeg måske godt dem her de kan godt smutte Hvor har tre stykker Okay det er lige nok til lige at gøre sådan her Sådan der Okay ved du hvad Nu burde der være lyst Okay i toppen er der ikke Men det her burde være lyst ret godt op ikke? Okay så prøv at se her Alle vores ting er væk Alle vores ting er væk Og det var øhm, det var Judix, fandt vi ud af Som havde forklædt sig som festdagen Og skrevet nogle skilte om, at de også skulle betale husleje Ellers så tog han mine ting og alt muligt Eller hvad det nu var Og der er alle mine ting så også blevet taget Men der var nogle af igen, det var jeg, der sagde, at det faktisk ikke var Festaben, der skrev de skilte. Det var Judex, men han sagde bare, at han var Festaben. For ligesom at lave mig Festaben mod hinanden, men det virkede ikke. Og så var der også nogle af jer, der sagde, at Judex havde gemt mine ting i min shop et eller andet sted over i hjørnet eller sådan noget. Så nu er det bare med lige at gå rundt og lede, i hvilket hjørne han så har gemt mine ting. Men jeg måske er det heller ikke et hjørne. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er, han har gemt mine ting. Det kunne være rigtig fedt, hvis der var nogen, der lige vidste, hvor han havde gemt mine ting. Og ikke løg. Okay. Ej, okay. okay. Jeg tror, jeg tror jeg ikke, I Jeg ved bare ikke, hvor han har gemt mine ting hen. Har han gemt dem her? Okay, nu kiggede jeg lige alle kommentarerne igennem igen. Og øhm, der var en, der sagde... Altså, der var faktisk rigtig mange, der sagde, at han havde taget tingene. Men han ikke ville, de ikke ville sige, hvor de havde gemt det. det kan jeg faktisk godt lide. Men der var en, der kom til at røbe det. Og han sagde under mit gulv. Så nu... Nu bliver jeg simpelthen nødt til bare at bryde hele gulvet op. Lægge nye, nye brædder alt skal lægges om, fordi nu skal jeg have fundet min kiste. En anden god ting kunne egentlig også bare være at bare gøre sådan her, ikke? Og så håbe på, at jeg... Åh! Oh! Jeg tror, jeg fandt den. Jeg tror, jeg fandt mine ting. <laughs> jeg tror, jeg har fundet mine ting. Yep. Og de skal selvfølgelig med op her. Kan I stille og roligt komme herover af? Dragon Hearts. Det var dem her. Og hvad var der her? Der var ikke mere. Nether Stars. De skal også lige herop. Yes. Og så var der herovre. Der var alle dem her. De skal også være med. Sådan der. Og var der mere? Ja, så var der øerne herovre, ikke? Priser på øer og øer. Jeg tror stadig ikke, der er nogen, der har købt øer. Er der nogen, der har købt en ø? Der er stadig nogen, der har købt en ø. Køb lige en ø, en eller anden. Kan I ikke gå over og lave noget reklame? Eller sådan noget. Det kunne være super fedt, hvis I lige gik at lave noget reklame. Øh, for for, for Meltzer til shop. Det kunne være super fedt, fordi så kunne jeg få nogle kunder i butikken og få nogle ting. For det kunne være virkelig fedt at få nogle ting. Okay, men vi har jo faktisk allerede købt noget over Judex. Så synes jeg, det er super ondt at han ikke lige har købt noget tilbage. Vi har, vi har faktisk vi, Okay, vi prankede ham så også lidt, ikke? Men vi lavede også noget fedt Altså, vi, køb, vi købte nogle ting frem Han fik nogle af de der solpaneler der Det synes jeg godt, han kunne gengælde med nogle øh, Ting Jeg ved ikke lige hvad Men i hvert fald et eller andet Det kunne han godt gøre Okay, jeg tror, vi løber Vi er snart ved at løbe tør for alt muligt Det er selvfølgelig uheldigt øhm, Vi mangler lidt rød, men ved du hvad? Ved du hvad, det er fint nok Vi gør sådan der så nu kommer gul i resten Plis, vi er nok ah, Vi er lige nok Det gik også god mening Fordi vi havde ikke rigtig uh, mistet nogen blogs Men de er tilbage Tingene er tilbage Og der er ikke nogen der siger At jeg har kigget på kommentaren Det må jeg jo gerne Jeg må gerne kigge på kommentaren Det er jo ikke min, skyld Det er faktisk bare øh, Det er bare Åh oh, der sker et herovre. Det er jo bare øh, Jeg ja, som, som, har sagt det Og det må I jo gerne Hvad sker der herovre Hej fest Har lige lavet en diamanttrone Tænker den er lige dig Fra med. Okay Hvad står der Fest MC. Fest David. Jeg vil råde dig til ikke at sætte dig på den der pressure plate Jeg ved ikke hvad der sker Men jeg er lidt bange for at der sker noget Men det må han selv ikke råde med Okay og så er der også sket et eller andet herovre. Det ser heller ikke super rart ud um, At der er bare pressure plates over det hele Jeg tror ikke den mand de havde været Åh oh, han har erstattet Han har det med Det var dirt kan I huske det Vi lavede det hele om til dirt her Og Hvad gør vi mere Vi to ting herop. Han har stadig har lavet den tilbage Ah, altså, den mand Nu må du lige, nu må du lige slappe af. Han fik så de her shops her. Ja, det har han faktisk. Han har fik så shops, men han har ikke set dem der, eller hvad? Hvorfor, har han ikke? Okay, jamen, øh, så han, vent, så det vil faktisk sige. Han har lige, han har måske set den, måske han ikke. Hvis han nu har set den, ikke? Så vil det sige, at han har åbnet den her ting, jeg har taget fra Julex, uden at spørge først. Så åbner han den, og så er bare gået, af, Så tænker han, ja, det er faktisk ting, jeg har taget, og dem kommer jeg til at beholde. Eller jeg ved ikke, hvad han har tænkt. Ved du hvad, det, det sætter jeg så meget pris på. Så det er, han spiller jo med på den, kan man sige. Fedt, vi har jo faktisk så meget forskellige træ, ikke? Prøv lige at se, hvor meget træ vi har. Og vi har lige så mange forskellige øh, leaves her. Så jeg tænker da, at det kunne være sjovt, hvis vi sammensatte nogle mega mærkelige træer. Med, nogle med, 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 en slags træ, og så en anden slags leaves. Og så bare have det rundt om i vores hus. Det kunne være lidt sejt, synes jeg. Så hvis vi nu bare gjorde sådan her. Og så bare tog alle forskellige slags træ, vi havde. Og så bare prøve at se, om vi kunne øh, hvad hedder det, udsmykke det bagefter med en hel masse... Øh, åh, det er obsidian, det skal ikke bruge. Og en hel masse øh, leaves. Og så bare blære os lidt. Det er jo lidt at blære sig, ikke? føler jeg. Fordi vi, altså vi er jo... Vi har så meget træ. Det tror jeg ikke, der er nogen der er andre, der har. Måske, jeg ved det faktisk ikke. Jeg er lidt usikker, men hvor skulle det så være? Vi skal lave et kæmpe stort... En skov Vi kan lave en skov herovre ikke? Så fælder vi den her kedelige skov Åh oh, Nå no, vi har Har vi vores botania ting Åh oh, det har vi Åh oh, Åh det har vi Fedt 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 Så kan vi bruge den her ikke Åh oh, nej Åh oh, der kom Okay godt nok Det lækker bare Det lækker bare Så gør vi sådan her Så fælder vi alt Bum Og så forsvinder alt træet ikke Og det vil sige at så kan vi jo, just... åh den forsvinder også den der, det kunne jeg. så hvad hedder det, hjemme? så, så gør vi plads til at kunne lave et kæmpe stort, øhm, en kæmpe stor skov med, med de mærkeligste træer, hvorfor, hvorfor forsvandt den der ikke, hallo, okay godt nok, nok. men så, åh, oh. okay, det vil jeg gerne lige uh, have rapporteret til nogen det der, det er super ondt, der fjerner vi lige alt det her, hvor vores birketræ, hvor vores birketræ, jeg ja, har syv limewood Ved du hvad Det vil vi gerne blokere Og det der op med Sådan der Nu skal vi bare lige have vores træ tilbage Sådan der Okay ved du Det ser fint ud Nope det gør det ikke Det ser ikke fint ud Vi mangler noget Den der Sådan der Nu tror jeg vi har alle vores forskellige slags træ Okay så vi fortsætter Vi fortsætter med at udlægge alting her Okay og så skal vi simpelthen bare Have fjernet det hele Og lavet det sejeste Den sejeste skov Som alle de andre bliver øh, bliver misundelig over, fordi så mange forskellige slags træer Er der jo ingen andre, der har noget For vi har jo den der Void Miner som bare har givet os alt muligt fedt. Jeg tror også, det er en god idé at rydde op, hvad der er sket herover. Det tænker jeg også er meget fint sådan der. Nu tror jeg. Altså, nu har vi da fjernet et godt stykke. Og så er der selvfølgelig den her. Men vi har jo godt blive rundt om den, ikke? Det tænker jeg er fint nok. Så det vi gør nu, ikke? det er, at vi går op her, og så lægger vi den her op, og så den her ned. Og så er det simpelthen bare med at bygge nogle forskellige slags træer. Så vi gør bare sådan her, ikke? Nogle af dem er bare lige op i luften. Andre af dem er måske sådan lidt skævt op, sådan der, det er måske fint nok, og vi, kør, vi laver kun et af hver træ, vi har så meget træ, at vi, vi laver kun en. okay hvad er det her, Bloodwood, det er faktisk træ det her, det kan måske være lidt, lidt mærkeligt, så kan man måske gøre sådan her, og så kan den gå op på meget forskellige måder, fordi det, det ser ud som et mærkeligt træ, det der. Så lad os, så gå går den op på den måde. Så har vi noget baobab, baobab wood. Yep. Yep. Baobabwood, og så har vi Ebony Vi har forskellige, ej det ser cool ud med sådan en inde i midten der Det ser cool ud, okay, så nu har vi taget for eksempel dem her ikke? Det vi gør, det er at vi lægger dem her op, Og så tager vi bare de næste ned Bup, Nu er det dem her tur, og så laver vi bare Noget forskelligt træ, eller et forskelligt slags Ud af alt det her, og efter vi har gjort sådan her ikke? Så det vi gør bagefter, det er at vi tager De forskellige leaves, og så begynder vi på Alle de her forskellige træer her Og bare lave øhm, noget forskellige liv, som ikke passer til. Som måske også ser lidt mærkeligt ud, men det er også bare cool. Det kunne også bare være cool, ikke? Og bare have noget, der slet ikke passer til, som bare er ret sejt. Den her ser også mega cool ud. Hvad er det her for en træ? Figwood? okay. Og så er der en lille en her. Og så mangler faktisk ikke så meget mere. Nu mangler vi kun uh, de her fire. Og så er der selvfølgelig mega meget mere derinde, men jeg tror ikke engang, vi behøves mere end det her træ. Og så er der bare en kaktus, eller hvad? Okay, der står også, det er en stor, en blomster, Øhm, hvad hedder de der? Stilk. Det er en blomsterstilk, tror jeg, det der er. Og så er der noget træ med... Ja, med et græne på. Og så er der et eller andet her. Sejt nok. Og så laver vi den sidste sådan der. Det er simpelthen... Altså, det ser ikke så meget... Åh, oh, der, der, mangler måske lidt. Måske... Skal der vi have nogle flere træer, men jeg er lidt usikker der skal, Det skal ikke være alt for mange, vel? Men det er måske fint nok Det er fint nok, som det er nu, ikke? Så det vi gør, det er, at vi simpelthen går ind her Og så lægger vi lige alt op igen Så nu lægger vi bare alle de her træer og alt, hvad der har været Op her igen Hallo? Okay, den, den gik lige sort der, det kunne den ikke Alle de tre der Okay, og så lægger vi selvfølgelig også alt det her, vi har herinde Det skal også op, Og så er det leave tid Okay, så vi skal i hvert fald have noget, noget af de her lille af Mærkelig Og noget rød Noget hvid Vi skal i hvert fald have nogle af de specielle Og dem her Og dem der, der bevæger sig Det kunne også være ret cool Så nogle der Måske ikke bare dem, der er helt grønne Det er måske heller ikke lige så sjovt Nogle af dem skal vi vel også have Og nogle blå nogle Sådan en farve Orange Et eller andet mørk noget Sådan nogle der og hvad ja, bare lidt af det hele, ikke? Sådan, nu har jeg fundet en hel masse forskellige slags leaves, som bevæger sig, og som er i mega mange farver. Det tænker jeg kunne være lidt sejt at udsmykke vores hus, eller vores, ja, vores egen private skov. Det er vores egen skov, ikke? Det her er sådan noget Minecraft genereret, det er ikke sjovt jo. Vi skal have vores helt egen skov her. Og så skal træerne også se, nu mange af dem, det er faktisk kun dem herovre, der ikke er sådan... eller så de fleste af dem faktisk bare lige op pæne. Pæn, øh, men det ved du hvad, det er okay. Det er okay, så nu tænker jeg, i stedet for at tage en hvid på en hvid sådan der, det er måske også okay Men så kan vi tage den for eksempel sådan her ikke? Den her Den fik den hvide ind Fordi det ser mega mærkeligt ud Og så nogle gange skal bare også bare se sådan virkelig mærkeligt ud I hvordan de er formet Sådan her Altså det, det ser lidt mærkeligt ud ikke Men Jeg kan lide det Jeg kan lide det Nogle gange skal også have et kæmpe stof for eksempel Den her Det er bare acacia wood tror jeg Ja det er bare helt normal acacia Men ved du hvad Så får den et eller andet helt vildt meget Den er ret grøn den her Og så Spamer vi bare Så skal vi Altså vi har en stack ikke? Så vi spammer bare Altså vi har faktisk mere Men ved du hvad, Jeg har bare taget en stack Vi spammer bare Så det bliver sådan en kæmpe stor slags træ Det skal være en, en tæt bygget skov Og så har vi det her Med nogle æbler Eller hvad det er på Det her Hvad står der hoved? Chestnut Det er en eller anden øh, nød Eller sådan noget Ved du hvad Det er fint nok Så der, vi skal også have et nødtræ Det er lige hvad jeg manglede Kan jeg mærke Nødtræer Ja tak Sådan der Og så har vi Øh, så har vi Red Mabel Ej, det er sådan nogle, øh, det er faktisk ret flot Jeg kan godt lide sådan nogle her øh, træ af virkeligheden Det der med, med de der øh, helt pinkagtige øh, blomster Det synes jeg er mega fedt Sådan nogle her, ja Jeg ved bare ikke lige, om stammen passer Det gør den vel nok faktisk Det passer faktisk egentlig meget godt Det var ikke meningen Men ved du hvad, det tager vi med Det er bare, jeg føler sådan, at vi gør det helt random Så hvis noget passer, så er det egentlig bare ret random, at det passer Hvis I forstår, hvad jeg mener Og dem her, de bevæger sig Ej, det er klamt Det er lidt lille smule klamt, vil jeg sige Timewood, det, det, det testede jeg faktisk på et tidspunkt Det er ret klamt øhm, Skal jeg da lige hurtigt indskyde at, at træet bevæger sig Så er der sådan en levende dyr Der er en orme, der var inde i træet Okay, super fedt Jamen det, det er jo super fedt at vide At, at der er bare orme i træet Men ændrer den sig? Ændrer den ikke lidt? Er den ikke anderledes her? Hvis jeg nu gør sådan her, ikke? Åh, oh, den passer ikke Åh, oh, har vi brugt alle en stak? Mm. Har jeg aldrig brugt en stak? Okay, det ser lidt dumt Det ser lidt dumt ud. Så dumt behøver det ikke at se ud. Sådan der. Vi gør bare sådan her. Det er fint. Okay, nu synes jeg, at alle de her træer meget ligner hinanden. Så det jeg tænker med den her for eksempel, ikke? det var, at vi kunne godt bare lave den her sådan helt firkantet. Altså bare for, bare for at gøre noget helt andet. Noget, som ingen andre har gjort før. Vi tænker ud af boksen. Det bliver et firkantet træ. Jeg tror aldrig, man har set et træ, der er firkantet. Sådan, altså sådan, hvor udover hvis der er en person, der sådan rigtig selv har klippet hækken, eller klippet buskene og alt det der. Men jeg tænker, det her ikke, det er det træ, der vokser firkantet ud. Aldrig set før, men det bliver godt. Sådan. det er så dumt ud. Det er så dumt ud. Det ser rigtig dumt ud, og den er ikke engang lige. Det er også fint. Ved du hvad? Det er også fint nok. Det er bare et træ, som er sådan malplaceret. Det føler jeg er en lille smule malplaceret. Og det er det, jeg godt kan lide. Det kan jeg faktisk godt lide. Vi skal faktisk også have et træ, som bare... Hvad er det her? Rainbow Oak. Ej, vi skal også have et træ, der bare går rigtig højt op, føler jeg. Og så passer det egentlig meget godt med, med det her, det er Rainbow. Jeg tænker, at det her det skal bare være sådan en mega mærkelig træ. Sådan kun et, som bare går... Kun har en øh, bred, men så 300 høj. Det ser også dumt ud. Det skal vi også have. Sådan. Så er det bare en plade. Ja tak, det ligner næsten et træ i sig selv. Og så skal den kun have... Det her, den skal kun have sådan en mega få på sig. Ved du hvad? Jeg, jeg hygger mig alt for meget med de her slags træer. Jeg kan godt lide at designe træer. Kan jeg, kan jeg, er der et job, der hedder design trædesignmand? Fordi så tror jeg gerne, at jeg vil være sådan en mand. Sådan der. Og så måske også lige en her Sådan der Så nu har vi bare samlet et mega mærkeligt træ Så mange forskellige træer Og altså, vi skal have flere faktisk mærkelige følger Vi skal også have et trekantet træ Vi skal have sådan et træ der går op Ligesom et juletræ på en måde Det skal sådan gå op starte bredt Og så går det bare sådan op i en spids Det kunne være ret fedt Så en Ja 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 Det ser ikke dumt ud Eller Det, det er også meningen det skal se dumt ud ikke? Vi smider lige de her lemon leaves væk her jeg, jeg tog lidt for mange Okay Så nu mangler vi faktisk Halvdelen tror jeg, og det ser, ej, det ser faktisk ret godt ud med den der med den der, jeg har der Vi skal selvfølgelig også have det der obligatoriske træ, som bare har en, et blad Det tænker jeg, den er også god Det er et, et blad Okay, og så mangler vi øh, den, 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 den og den der Så mangler vi de her, den nederste linje og dem her Okay, og nu det er det transformation Det ser mærkeligt ud det her Okay, der tænker jeg, der skal de bare lige dække det yderste lag af stammen. Det skal kun sidde fast på stammen. Sådan der. Sådan en totalt mærkelig træ. Det kan jeg også godt lide. Magic leaves. Uh. Og så har vi selvfølgelig også det her træ, som kun bare går lige ud. Og så har vi det her træ, som bare har sådan en lille bitte top ovenpå. Og så nogle normale træer. Vi skal også have lidt normale træer, ikke? Så det hele ikke bare mega mærkeligt. Men jeg kan lide det. Jeg kan lide det, som det ser ud indtil videre. Så tager vi lige de næste par her. Rainbow gum leaves. Der er da ikke rigtig noget rainbow over dem her. Ved du hvad Det er fint nok Og oh, vi har også en Jeg har en D Vi gør sådan at den her ikke? Den går sådan ret meget ud i bunden Den er sådan ret stor i bunden hernede ikke? Og så øh, Gør den stille og roligt længere og længere ind Så for eksempel her Så går den meget ind Så i bunden skal vi lige have den lidt, lidt større Og så går den opad Og lige pludselig øh, Vi fjerner lige nogle af dem her hvad, hvad er vi nået til der der Og så lige pludselig igen Så går den bare op og så ud igen. Så bliver den mega grande en gang til. Ja, sådan en burgertræ. Det er super fedt. Super fed burgertræ, vi lige har lavet her, ikke? Lidt ovenpå også her. Sådan, ved du hvad? Det er der ikke nogen, der kan sige noget til. Det er jo bare naturligt genereret jo. Åh, oh, den drøvede faktisk en sapling. Maple sapling. Okay, fedt nok. Okay, så vi mangler 1, 2, 3, 4, 5. Vi mangler 5. Og det passer ikke. Ah, okay. Jo, vi mangler også en derovre. Okay, man også den her herover. Okay, de sidste tre, ikke? der tænker jeg at alle tre har øh, hvad hedder det, det samme, de samme leaves. I hvert fald en af dem har de samme. Så, så den her, den går igen på alle øh, hvad hedder det på alle træerne her. De har sådan bunden af dem, de, de foregår med dem her leaves, og så har de resten af dem nogle andre slags. Det tænker jeg. Kunne være meget godt. Jeg ved ikke om det kommer til at virke. Det kommer helt sikkert til at virke, fordi at, om det er grimt, det gør ikke noget. Så vi gør bare sådan her Og så laver vi måske sådan en lang ud her -agtig. Og så sådan en dud på toppen Og kan måske også lidt mere Sådan her Så den har sådan en ting under der ikke? Den her Den skal bare have sådan en på toppen her Og den her Den skal have sådan en Sådan en krone på toppen Det tænker jeg kunne være meget godt Så gør vi sådan her Og så laver vi Så laver vi en krone på toppen Sådan Ja Ved du hvad Det ser meget godt ud Det ser faktisk meget godt ud Så kan man gå på øh, opdagelse Og så tænker jeg at vi faktisk Lige hurtigt, for jeg tror også at vi har nogle saplings ikke? Vi må da også have nogle saplings Så hvis vi lige lægger alt, yep, vi har også Mega mange saplings Så tager vi også bare et af alle træer Og så Tænker jeg at øh, Det kan være en blanding, og så måske Faktisk, altså Måske er der nogle af de træer vi har sammensat Der faktisk er rigtig sammensat Men det tror jeg næsten ikke altså, det, er, det er så tilfældigt det jeg har taget Så nu tager jeg bare en hel masse forskellige træer hvad er det der? bambus sapling Okay, helt sikkert. Palm sapling Ja, ja. Der er måske nogle gange, der ikke virker. Og så tager vi lige nogle øh, Nogle flere bare for sikkerheds skyld. Sådan. Så nu tænker jeg, at vi mangler måske tre lige her. Brrr. Ja. Vi manglede jo tre lige her, kan man sige. Men. Men. Det gider den bare ikke være med til, kan jeg mærke. Og vi får, vi får den igen. Det er meget godt. Okay, hvor, hvor, hvor mangler vi træer mangler måske et lige her. Kan der være noget der? Kom on! Kom on! Der er ikke nogen træer, der gider gro her jo. Ej, det er super ondt. Det, det, er faktisk ret ondt. Det vil jeg sige. Der vil jeg faktisk sige, det er ret ondt. Hvor, hvor mangler der træer? Der mangler træ lige her. Den kan sikkert ikke være der. Amen ah, altså, det, det, er så skal Så, så skal man selv have, have plantet det. Så måske heroppe. Der, der må den gerne være, ikke? Ja, yeah, ja, okay. Den ser faktisk meget... Det ser ud som den der. Og oh, det er næsten samme stamme. Det er, i hvert... Fald, det, er, det er ikke helt samme stamme. Okay, så er der måske noget herover. Der kan det også godt være, ikke? Come on. Åh, oh, ikke alt det der. Kom nu. Okay, ikke den. Den her. Den kan jeg, ikke... Slet... jeg kan slet ikke trykke på den. Okay, det, det føler jeg ikke engang er sådan så rigtig... Den kan jeg ikke engang sætte. Okay, der er mange forskellige slags... oh, den, kan... den er god. Ja, tak. Vi har tre mere her. Så har vi måske en herovre Come on. Åh, oh, det er så mega mærkeligt, den bevæger. bevæger sig der. Okay. Sådan en, øh... Og oh, vi har ikke engang brugt de der leaves, har vi det? Nej, vi har ikke brugt sådan nogle pink nogen. Okay. Fusewood. Den her. Ja, den er også i gang. Det er godt. Det er godt, der faktisk kommer nogen. Okay, hvis jeg nu prøver igen her, måske. Come on. Hvad er der... Hvad, hvad er der sket? Hvad er der lige her? Er der dårlig belysning, eller hvad? <laughs> jeg ved det ikke. Der er ikke nogen, der gider lige de der. Vi har masser af saplings, så ved du hvad Eller masser af bone også Så øh, det, det, skal vi ikke tænke på Måske herover, Måske her Ja, der var der et eller andet, der gad gro Ej Det var lige ved siden af den her Der lavede jeg en, der, der lignede den lige på, på en drik Okay, det er faktisk cool nok Jeg tænker måske ikke, at vi vil huske så mange flere Bamboo sapling Den kan måske være lige her Wow, yep, helt sikkert Ja, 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 det bliver det er irriterende, der ikke kan være noget lige her Fordi det er faktisk et, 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 et bart sted, føler jeg Der mangler et eller andet lige her oh, ja. Yeah. Okay. Og så den her. Måske lige her. Nej. Nej. Der er faktisk ikke flere slags saplings. Må du hvad? Det er det. Hvad med den her? Kan den sættes? Det kan den heller ikke. Okay, ved du hvad? Det er fint. Vi har lavet et, en god skov nu. Det vil jeg selv sige. En rigtig god skov. En anderledes skov. Og man kan komme på besøg i skoven, hvis man vil det. I kan skrive til de andre, at skoven er åben. Man må bare ikke tage noget. Man må ikke fælde træerne. Alle de der ting. Men ellers altså må man gerne lige, lige tage en tur. Gå på, gå på opdagelse i skoven. Se hvad der, hvad der gemmer sig henne. Alle mulige seje ting. Det er faktisk ret cool. Jeg kan godt lide at gå i skov. Gå tur i skoven og sådan noget. I, i skoven om, øh, om sommeren. Og også om vinteren. Jeg kan godt lide at gå tur. Um, så derfor så, øh, så er jeg ret fascineret af sådan nogle her ting. Og når de er sådan helt anderledes. Men jeg tror simpelthen at det blev alt for den her video. Jeg håber virkelig at I har nydt den. Hvis I har må i det meget gerne smid et like og subscribe til min kanal. Og så husk at købe merch, hvis I gerne vil have det. Der er stadig noget grønt merch. Det er faktisk allerede udsolgt i nogle størrelser, så I skal skynde jer lidt, hvis I gerne vil have øhm, noget merch. Vi køber selvfølgelig mere hjem, så, så der kommer mere. Bare rolig. Men i hvert fald, så er der altså ikke andet at sige end, at vi ses til næste video. Hej.